Okay, nur 5 sådan. Okay, da. Hvad skal du så nu? Jeg venter på dig at sidde og skrår, og så laver en, du kan gå igennem. Hvordan laver en, jeg kan gå igennem? Der. Finally. Okay. Please test your device by portaling to that ledge. Calibrating blues wave. Cool. Jeg waver. Kom nu videre. Ja, undskyld. Så. Oranges wave. No variances detected. Så kan jeg komme hjem. Kom så, tyk dør. Åh. Så skal du trykke for mig, eller hvad? Invaluable for communicating specific locations to your partner. Oh. Fuck, hvor er det cool, det der. Åh, ja. Tak. Værsgo. Hvor er det nice. Fucking genialt spil. Oh. Go, go. Oh. Hvad skete der? Jeg vil også gerne med ud. Hallo. Ja. Du skal tilbage med kassen. Den blev destrueret. Så tag en ny. Hvor? Åh oh, ja. Hvad siger det fucking? Ser det dumt ud? Ja. Kan du komme ud? Kan jeg hoppe? Kan jeg godt. Oh fuck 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 fuck. Nej. Okay, hvad skal jeg så? Du skal tage den kasse, der kommer. Så skal du give mig den, mener jeg. Værsgo. Var det cool? Eller hvad? Hvad fanden skal jeg gøre med den? Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, du selv skal have den. Okay. Jeg tror bare, jeg skal være hurtig. Skal du have den herovre? Ja, okay. Tror du ikke bare, at du kan kaste den ind igennem glasset? Nå jo, det er mig, der skal have den. Giv mig den. Ja, ja, du skal lige give mig den. Værsgo. Det kan jeg sgu da ikke ramme. Åh, kæft hvor jeg fejler, mand. Du ramte den da næsten, gjorde du ikke? Ja, jeg ramte den i et kort øjeblik. Ej, fuck noget fucked. Hvad er dårlig, mand? Okay, hvad skal jeg? Kom nu. Flickshot, kom så. Tror ikke bare, det er bare til at åbne. Ja, lav en ny. Kan jeg ikke smide den i vandet der? Nej, det kan jeg ikke. Nå. Giv en ny. Jeg tror, du skal over det der, og så skal jeg give dig den. Du skal bare hoppe på det der gitter eller sådan noget, kan du ikke det? Går du igennem det blå, din tart? Nå jo. Oh my god. Undskyld. Bare fordi jeg kan spille så meget Portal. Ja. Du skal lige lave sådan... Åh ja. Sådan. Hov. Ja. Fuck. Så er det sikkert. Kom så. Ja, rull. Hvor skal jeg så ind? Jeg aner det ikke, bare videre så. Okay, det tør jeg sgu da ikke det der. Der. Kan du ikke gå igennem det der? Så er der en knap hernede, hvad gør den? Rundsygt. Sådan.
Fuck, hvor er jeg glad. Giv mig 5. Lord. Jeg forestiller mig, at jeg skal her. Cool. Det er så fedt. Kan du forestille dig, når det bliver avanceret koop? Når det bliver avanceret koop? Ja. Det, altså, de baner jeg er på nu, de er sindssyge fucking mindbreak. Det skal nok være sjovt. Jo, nu bliver jeg tabt ud. Jeg får løst mig. Tag portalen. Ja, skal man. Så. Cool. Hvor tygt lavet. Fed loading screen. Bare se min... Hvor er det fedt. This testing course was originally created. Så fedt, jeg får den røde der. Unlike us, humans need to be taught teamwork. Lol. Lukkede du den? Fuck dig. Undskyld. Det så meget godt ud. Skal du lige se noget cool? Skal du se noget cool? Oh, nice. Så kan jeg se præcis, hvor du kigger hen. Ja, det kan jeg også. Nice. Kommer du ind, eller? Ja, kom nu. Cool, man. Nu skal du ikke tage den på der. Ah, for helvede. Okay. Er den åben nu, den der til højre? Nej. Tungt. Prøv lige at åbne den der gang. Så prøv at se, om den åbner sig nu. Prøv at se, om den åbner. Ja, det gør den. Okay. Så prøv at gå lige derhen igen. Så lader den portal derude. Ja, det gør jeg også. Tag den port der. Cool. Ej, vent lidt. Du skal lige åbne for mig. Okay. Åbner nu. Ja, så kan du tage porten. Det er for sygt, jeg kan lave det der, så jeg også kan se dig. Kan jeg ikke lave sådan en knap, så bare bliver holdt nede hele tiden? Excellent. Okay. Jeg skal sidde og holde den nede hele tiden. Kom nu. Jamen er jeg ikke? Nå, okay. Daniel. Jeg skal finde en eller anden tungt, der kan holde tæt nede. You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points. I just thought you might find that interesting. Most winners do. Blue receives 5 light collaboration points. Åben. Klar? Ja. Oh, okay, det var jeg ikke åbenbart. Jeg tænkte på, kunne du ikke lave en port, sådan, så jeg også skal komme ind? Det skal være... Ja. Okay, jeg troede lige, jeg tog den forkert. Hvordan kommer vi igennem den der? Nej, jeg spurgte, om man ikke kunne lave en port. Hvad? Håber jeg ikke, jeg gør. Ej,
der er tid på et eller andet, eller hvad? Okay, vent den. Jeg tror, vi skal trykke alle fire inden for det samme tidsrum. Okay, så vent, bliv der. Prøv at lade dem tjekke ud. Ja, er du klar? Nu! Ind. Og så fik vi en bold. Og den skal dernede. Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work. Thank you. I love cats. I love every kind of cat. Jamen der ringer. Bare lad den ringe. Der er ikke nogen der ringer. Prøv lige noget. Ah okay, du har regnet noget, ikke? Der er en eller anden der ringer til mig nu, jeg svarer. Ja. Jeg kan ikke droppe den. Ja, det kan jeg godt. Jeg kan ikke skyde nogen portals. Hvem er der ringer? Der er en portal her. Jeg kan ikke, jeg kan ikke trykke. Hvem er det, der ringer? Thijs, tror jeg, jeg ved det. Sig, han skal fuck af. Før jeg sidder. Sådan der. Hvor min kasse så? Nice. Oh, fuck min. Der er ikke set der. Jeg skyder dem lige. Er du klar? Ja. Ja. Hvor er det nice. I'm kidding. Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me. Kan den ikke nå igennem? Kan den ikke der? Okay. Prusit. Prusit. Hvis nu hvis jeg gør sådan her. Prøv og, du styrer den derind. Prøv, kan du ikke lige fjerne dine portaler? Nej, prøv så. Sådan der. Og ja, hvordan vil du så have den ned i den der? Skal den også der? Ja. Okay, så kører vi den ind der, og så kører jeg den igennem her. Så kører du den op der og ned der. Af hvad? Altså. Så laver du en der, og så laver du en der. Nej, nej, nej. Kør den ind der, kør den ind der. Kør den ind der, hvor min er. Hvad for en? Hvor bruger du det efter ting? Lav en der. Og lad ikke lave nogen andre. Sådan. Så laver du en der også. It would compromise the test to divulge individual scores. However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber. Det her, det bliver man nok nederen af til sidst.